Jamen, jeg er Bjarne Møller Pedersen og bor ved Humble på Langeland, og jeg har den store glæde at være formand for Medicinhaverne ude i Tranekær, som jo ligger ved siden af Tranekær Slot, og som er åben hele året, og som man kan besøge, når man har tid og lyst til det. Ideen til Medicinhaverne startede helt tilbage i 2007-8 stykker, hvor der var en mand fra København, der cyklede rundt her på Langeland, og sagde, der må være nogle muligheder. Og Langeland har jo et mildt klima, så det skulle sikkert være noget med planter. Og så blev det, og således startede Medicinhaverne, og vi fik lavet en forening i 2008, Planteressourceforening for Langeland, og den har vi så arbejdet ud fra. Og så gradvist i 2009 fik vi opbygget den første have, som jo er Åndedrættets Have, Dufte, og den indviede vi i 2010. Det er nemlig sådan, at hver have af de 6, som vi ønsker at etablere, er opdelt efter kroppens funktion, menneskets krops funktion. Og i 2013 indviede vi så have nummer 2, som var urin- og kønsvejshaven, og alle planter, der relaterer til det. Og vi har arbejdet videre, så nu er vi rigtig godt i gang med have nummer 3, som er have for fordøjelse og stofskifte. Og den håber vi så, at vi kan indvie til næste år. Vi begynder så småt her i 2014 med etableringen af næste have, som er haven for nervesystem og bevægeapparatet. Siden vil så følge haven for sanser og immunsystem og hud. Vi håber med det at have etableret et haveanlæg, som kan være til inspiration og nydelse og oplevelse for såvel langlændere som turister, som kommer til vores ø. Det særlig gode ved det er, at det ligger jo ude i Tranekær, som er en gammel romantisk by, og på toppen af det hele ligger Tranekær Slot, som jo troner flot ud over Nordlangelands landskab. Så vi synes absolut, at Medicinhaven er et besøg værd.